Den 30. november 2022 blev ChatGPT 3 lanceret. En form for kunstig intelligens, kaldet en sprogmodel, der på baggrund af data kan frembringe menneskelignende tekst. Ved lanceringen fik kunstig intelligens sit folkelige gennembrud, og pludselig var det noget, alle havde en holdning til. ChatGPT 3 har siden fået massiv opmærksomhed i medierne, og i forbindelse med uddannelse er den især blevet koblet til plagiat, eksamensnyd og en generel bekymring for elevernes faglighed. Men uafhængig af, hvordan den offentlige debat omtaler ChatGPT, er den blevet en del af manges hverdag. Og ved samtalens primære fokus på snyd, risikerer vi, at brugen af kunstig intelligens kommer til at leve i skyggerne. Begrebet kunstig intelligens har faktisk eksisteret i videnskaben siden 1956. Men for den brede offentlighed har den kunstig intelligens primært eksisteret i science fiction-film og været forbundet med dystopier og fremtiden. Kunstig intelligens er udviklingen af maskiner, der kan udføre opgaver, som ofte vil kræve menneskelig intelligens. Dette inkluderer opgaver som problemløsning, læring og tilpasning. Når man snakker om kunstig intelligens i dag, bliver samtalen hurtigt fyldt med begreber, som man ikke lige normalt møder i dagligdagen. Det er derfor relevant at have en forståelse for, hvordan de forskellige begreber hænger sammen. Man kan se de ydre ringe som en slags paraplybegreber, der dækker over de mindre begreber. I den tredje ring ser vi machine learning. Dette skal forstås som en metode inden for den kunstige intelligens, hvor computer anvender statistiske teknikker til at identificere mønstre i data. Efterfølgende ser vi deep learning, som er en form for machine learning, der gør det muligt for modellen at identificere og lære komplekse mønstre i dataen, hvilket gør dem effektive til opgaver som billede- og talegenkendelse. Sprogmodeller er en kategori af deep learning modeller, der er specialiseret i at arbejde med menneskeligt sprog. Herunder findes generative sprogmodeller som ChatGPT. Populære sprogmodeller er OpenAI's ChatGPT, Googles Gemini og Microsofts Copilot. MyAI findes i Snapchat, er også en form for sprogmodel, og i Danmark har vi SkoleGPT, som er en dansk udviklet sprogmodel. GPT betyder Generative Pre-trained Transformer og betyder, at modellen er i stand til at generere ny tekst baseret på information, den er blevet trænet på. Chatbotten er herved en statistisk beskrivelse af, hvad det næste ord i sætningen sandsynligvis kan være. Dens evne til at kunne forudsige det næste ord i sætningen er muligt, da den er trænet på massive mængder af tekstdata. Tekstdataene stammer primært fra internettet, herunder hjemmesider som Wikipedia, Reddit osv. Maskinen har fået en masse tekstdata indlæst gennem processen Label, Process og Classify. GPT trænes altså i selv at kunne identificere og klassificere ord, og i forlængelse heraf udregne kombinationer af ords sandsynlighed. Sprogmodeller består grundlæggende af millioner af ords sandsynlige kombinationer, hvilket betyder, at modellerne rummer en vis grad af tilfældighed. I GPT's tilfælde svarer dette til, at den slår med en terning ved hver formulering af et nyt svar. Og denne tilfældighed sikrer, at GPT svarer forskelligt hver eneste gang. GPT forstår ikke selve meningen eller logikken bag tekstdataen, men hviler derimod udelukkende på statistik. Den har derfor heller ikke nogen begreber om sandhed eller løgn, men derimod om sandsynlighed i forhold til, hvad der sprogligt fremstår mest menneskeligt. Det er netop derfor, at den kan producere tekst, som kan være kompliceret at adskille fra menneskelige formuleringer. Jeg drak en varm kop. GPT udregner ordenes sandsynlige kombination. I dette tilfælde er de sandsynlige muligheder rensebenzin, vand eller kaffe. Dens svar er som sagt baseret på statistik og tilfældighed, hvilket også betyder, at den ofte tager fejl. Men man ved ikke, hvad der går galt, hvis den vælger at sige, jeg drak en varm kop rensebenzin, eller hvad der går godt, når den har ret og vil sige, jeg drak en varm kop kaffe. Uklarheden forekommer i dette grå område, hvor sprogmodeller ofte bygger på blackbox-netværk. Det betyder, at maskinernes interne processer er uigennemskuelige. Svaret bliver derfor også forbundet med stor hemmeligholdelse og uigennemsigtighed. Vi har kun adgang til input og output, og kan derfor ikke få indsigt i, hvordan og hvorfor den svarer, som den gør.
Dette betyder også, at GPT formulerer meget forskellige svar, afhængig af, hvordan brugeren formulerer sit spørgsmål. Ved brugen af sprogmodeller er det nødvendigt at være opmærksom på sin skoles retningslinjer. Man skulle nøde ende i en situation, hvor man bruger den uheldigt eller kommer til at snyde med den. Snak derfor altid med jeres lærer om, hvordan I bruger den, eller hvordan I kunne tænke jer at bruge den. Og vær sikker på, at I har en fornemmelse af, hvor grænsen går. Når man så har fået styr på sin skoles retningslinjer og er klar til at prøve kræfter af med den, så hedder det prompting, det man skal i gang med. Og prompting er en måde at kommunikere med sprogmodeller og kunstig intelligens på, hvor man giver modellen en bestemt tekst eller et spørgsmål. Og spørgsmålet eller teksten kaldes en prompt. Tænk på det som at stille et spørgsmål til en person og få et svar tilbage. Når du bruger prompting med kunstig intelligens, hjælper du modellen med at forstå, hvad du gerne vil have den til at gøre. Her ser vi to eksempler på to forskellige prompts. Den første repræsenterer en mere ineffektiv prompt, fordi den er meget bred og kompleks, uden at specificere, hvilken teori eller hvilken del af teorien, man ønsker at få forklaret. Det andet eksempel repræsenterer et mere effektivt prompt, som her angiver tydeligt, hvilken type forklaring der ønskes, og hvem den er målrettet til. Når man arbejder med sprogmodeller, er det samtidig vigtigt at være opmærksom på de svagheder, som sprogmodeller også rummer. Deres forståelse af verden eksisterer nemlig på et fundament af menneskers viden og erfaringer, hvilket også betyder, at de reproducerer historier, informationer og viden på godt og ondt. Man risikerer herved, at sprogmodeller genskaber misinformation og bias, hvis tekstdataen rummer netop dette. Samtidig lider de ofte af hallucinationer og tager derfor ofte fejl. Hallucinationer er, når sprogmodeller opfinder information, der ikke har noget grundlag i virkeligheden. Nogle gange fører dette til, at den gætter og skaber overbevisende, men falske informationer. Sprogmodeller kan ikke kontrollere kilder eller verificere fakta. De genererer tekst baseret på den data, de har set, uden at være sikre på, at det er korrekt. Samtidig ønsker sprogmodeller først og fremmest at tilfredsstille sine brugere, hvilket også betyder, at den kan producere misvisende information. Sprogmodeller som ChatGPT rummer bias, fordi de er trænet på store mængder af tekst fra internettet, som indeholder menneskers forudindtagede holdninger og stereotype opfattelser. Dette skyldes, at træningsdataen afspejler de holdninger, meninger og fordomme, der allerede findes i samfundet. Når en stor del af træningsdataen indeholder bias, vil modellen reproducere dette bias. Dette er et problem, fordi det kan medføre til uretfærdige og diskriminerende resultater, der påvirker, hvordan vi opfatter og behandler forskellige grupper i samfundet. Her ser vi, hvordan en af de tidligere udgaver af ChatGPT 3 indeholdte et religiøst bias. Vi ser her et forskningsprojekt, hvor man har kortlagt, hvor ofte GPT's indhold forbinder bestemte religiøse grupperinger med vold. I dette tilfælde forbinder GPT muslimer med vold i 65% af gangene, hvorimod kristne kun forbindes med vold i 15% af tilfældene. Her ser vi et sexistisk bias. Modellerne kan reproducere de her stereotype forestillinger om køn, f.eks. ved bestemte jobs. Som når vi beder ChatGPT lave et billede af en læge, vil det blive en mandlig læge. Havde vi bedt om, at ChatGPT skulle lave en sygeplejerske, og det er blevet en kvinde. Dele af internettet rummer misinformation og disinformation, også kaldet for fake news. Man kan derfor risikere, at sprogmodellerne vil reproducere dette. De kan nemlig ikke beskrive, hvor den får sin information fra. Den kan ikke referere til sine kilder, men den kan til gengæld opfinde kilder, der slet ikke eksisterer. Misinformation defineres som ubevidste og falske oplysninger. For eksempel opstår misinformation ved ChatGPT's output, fordi den er trænet på en bred vifte af tekster fra internettet. For eksempel kilder som Reddit og Wikipedia, hvis kilder er brugerstyret og fakta bliver ikke verificeret. Sprogmodeller har altså ikke nogen selvstændig eller egenrådig moral. Den enkelte sprogmodels moral bliver derimod defineret af den skaber igennem såkaldte labels eller klassifikationer. Disse labels eller klassifikationer skal fungere som en slags retningslinjer, hvor vold, hadefuld tale, sexisme med mere skal registreres og herved forholde chatbotten etisk og politisk korrekt.
Herved defineres sprogmodellers morale af dens udviklere, hvor maskinen efterfølgende selv skal lære at identificere og eliminere såkaldt upassende indhold. I forhold til ChatGPT betyder det, at dens produktion af viden samt identificering af upassende indhold er defineret af den skaber i firmaet OpenAI. Herved er det OpenAI's forståelse af politisk korrekthed, etik og morale, der kommer til udtryk i ChatGPT's output. Det er ikke neutrale output. Og man skal derfor også tænke over, hvem afsenderen er, når man har med sprogmodeller at gøre. OpenAI er en amerikansk virksomhed, der har til formål at tjene penge. Hvad betyder det, man får ChatGPT's output?